800 kilo sprængstof. Det bliver den nemmest tjente penge, vi nogensinde har lavet. Hvad er det, der koster 200 kroner? Stol nu på mig. Ej, jeg har godt hørt rygter om, at det er sådan ude på landet. Jeg tror bare ikke, det var rigtigt. Hold da kæft. Jeg kan måske mine brødre. Er det dine brødre? Ja. Hvad fanden tænker du på? Jeg troede, du var en dyraktivist, ikke? Derfor skulle du ikke bare skyde ham. Du er lidt for meget mand til hende, tror du ikke det? Ja, det er nok det.